God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Mit navn det er Christian Hansen, og i dag er vi nået til episode 14, som handler om Frankrig. Og jeg skal indledningsvis sige, at de andre afsnit, som jeg tidligere har lavet, de blev lavet for en, jeg vil skyde på, en 2-3 måneder siden. Og det vil sige, at det er rigtig lang tid siden, jeg har spillet lige præcis det her, men jeg tænkte, at det var snart ved at være på tide, at vi kom tilbage og fik kigget på det her save game. Og derfor kan jeg også lige så godt sige, at det her er jo så også den nye opdatering. Jeg skal se, hvad vi fik her. Yearly Army Tradition. Har jeg fået cabinet endnu? Hvorfor kan jeg ikke se det? Dem har jeg da fået. Det må jeg have. Men jeg har i hvert fald nogle alliancer og noget værk her. Jeg kan ikke engang huske, om jeg er Purple Controller. Det er jeg ikke, men jeg har fået Elmt op. Det er et fantastisk navn. Elmt. Det ser rimeligt ud. Jamen, det ser godt nok ud. Protect against England. Have an army larger than England. Jeg skal se, om... Kan det overhovedet lade sig gøre? Det kan det faktisk godt. 44. Synes jeg da næsten, vi skulle, så... Har jeg nogen kanoner? Det har jeg ikke. Men det synes jeg heller ikke er nødvendigt. Jeg skal bare lige se, hvor meget var det nu, de havde. Incorporate, ja, den kunne også være god for. Se det. Ja. Den der 5 army... Hvad sker der herovre? Den der 5 army tradition, den er sådan set meget god. Har vi hernede? Kunne de tænke sig at blive annekteret? Det er sådan set det, vi skal... Det er jeg faktisk i gang med. Men man kan ligesom også sige, den der med, jeg kunne godt tænke mig den der foire, men jeg kunne også, den der Protect Against England, det vil jo så ske før det andet. Fordi jeg kan hurtigt komme op på 38, når jeg har 36 nu. Jeg skal lige have også fuldstændig kontrol over, hvor jeg har min armies. Nå, ja. 36 nu, 38, så skal jeg faktisk bare have 2 mere, og jeg kan sige med 100% sikkerhed, at det jeg gerne vil have mere af, det er Latin Knights. Hvis det overhovedet kan lade sig gøre, kan det lade sig gøre? Ja, vi siger bare Protect Against England, og jeg tjener godt. Det ser også rigtig fint ud her, og det er egentlig, ja, jeg bruger egentlig alle mine pointe på military og hvad hedder det, diplomatic lige nu. Måske jeg kunne godt bruge en diplomat mere. Det kunne være rigtig, rigtig fint i hele det her diplomatiske spil. Ja, det var sådan lige en for at summe det op for mig selv. Og vi kan lade tiden gå lidt her. Ups, sæt farten lidt af, fordi nu har jeg fået en stærkere computer. Så kører det lidt hurtigere. Burgundy, ja, det skal jeg også kigge på, for det havde jeg ikke helt styr på sidst, det her med trade. Fordi jeg henter herover i Bordeaux. Lad os prøve at se. Jeg har en flåde, som består af... Det er jo verdens mindste flåde. Jeg henter noget trade herover fra. Det er i hvert fald helt sikkert. Og jeg tjener godt på det, jeg har 2 merchants. Har en rimelig embargo. Okay, 0,3, men jeg tænker nok også det herop, at det største problem egentlig er for mig. 20%. Spørgsmålet er, om det kunne være bedre at flytte ham herned. Jeg har selvfølgelig ikke noget trade power her. Hvor meget trade power har jeg herop? Og fra hvilke ting? Fordi fra noget land. Vi kan komme an på en prøve. Lige nu tjener jeg 0,66 der. Og der er også noget med, hvor meget trade power de forskellige har puttet i. Jeg kan faktisk ikke forestille mig, at jeg kommer til at tjene mere hernede. Men nu se, 63, så skal det være det der... Så skal det være på grund af det der... fordi jeg bliver embargoet af Burgundy.
Jeg kunne også gå ind og kigge her på, om det ikke var en god idé at gå ind og rival England, og så gøre dem, hvad hedder det, ja, gå ind og rivalisere dem heroppe i diplomati. Nu er det sådan set, hvad jeg havde som rivaler. Jeg har allerede England, kan jeg se, og så kunne man jo gå ind og så embargo dem. Ja, og det får ikke noget problemer, fordi eftersom jeg er rivaler med dem. Lad os se, om min indkomst stiger. Den stiger lidt, ja. Vi skal se ham der merchant der, når han så kommer herned. Hvor meget han tjener. Om han tjener over 63. Det tror jeg ikke, han kommer til, men det kan være, jeg er heldig. France. Okay. Glem det. Men det tænkte jeg over også nok. Netop fordi vi har noget trade power heroppe at gøre godt med. Så vi skal ind og kigge på. Objective 38 stadigvæk. Og vi har 37 lige om lidt. Og 85 dage, 83 dage, 73, bum, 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 champagne. Bygger lige champagne. Og det vi også kan gå ind og gøre, det er, at vi kan sætte armor maintenance skal ikke så langt ned, som den er lige nu. Det er alt for meget. Fleet maintenance. Spørgsmålet er, om jeg ikke vil tjene flere penge på at sætte den op. Det skal vi egentlig lige prøve at kigge på, fordi når nu den beskytter de der... Lad os lige prøve at kigge på det en gang. Hvis jeg nu sætter fleet maintenance helt op, hvad står den på? 234. Hold nu op. Skal min trade tænke sig ikke gå op, eller hvad? Det er i hvert fald ikke meget, det koster at have dem. Recall, diplomat, ja tak. Og bliver til at sætte den her ned. Jeg har faktisk ikke råd til at have de advisors, som jeg har. Det kan jeg sige, men det er også ham her, vi skal af med. Så vi kigger ham lige, vi booter ham, for jeg har ikke råd til at have ham. Så vi skruer lidt op for de forskellige ting her. Jeg har jo også, jeg får jo også små, laver jo også nye ting hele tiden i det her spil. Og nu har vi så råd til, eller nu har vi så mulighed for at få en ny en ind. Jeg er ikke helt sikker på hvad, hvilken slags, men hvordan ikke det bliver. Ja, bare en etter måske egentlig. Jeg har ikke brug for, stabilitet. Man kunne jo også vælge at få en 2 her, moral og varme, hvis ja. Det vil selvfølgelig koste lidt mere, men altså, det må vi lige se hen ad vejen. Vi skal også se, hvordan det går, fordi om der ikke er en masse aggressive expansion, har jeg ikke taget nogen af deres forskellige ting her. De er bare kolde, de er ligeglade. Ingen aggressive expansion. Improve relations. Nej, er det virkelig rigtigt? Nå, videre i systemet her. Lad os bare få tiden til at gå lidt. Sådan der. Så lad os få samlet på det. Så snart vi kan. Så lad os få nogle flere Latin Knights. Nå, det behøver vi så ikke. Så protected vi. Og så skulle der gerne stå... No! Det var da irriterende. Okay, 2 med Calais. Ja, så kunne jeg måske alligevel... Så skulle jeg måske alligevel bare have taget den anden omkring 4. Men altså... 5 Army Tradition, det er sådan set også fint. Naval Tradition stiger stadigvæk lidt. Ham der, Clément Saint-Esprit, han er meget god. Jeg skal lige prøve at se på, hvad har Begonia egentlig af militær, fordi kunne det være, vi skulle have sådan en lille rask krig mod dem. 33.000 mand, det kunne også være, vi ikke skulle. På den anden side, vi kunne starte med at gå ind hernede, og så kunne vi gå efter små herrer.
Det er faktisk nogle ret stærke ledere her. Kunne godt prøve at se, om vi kunne få en bedre en. Det er dumt, at det er fire. Det kunne være fint, hvis der var en shock modifier på i stedet for. Her early game. Ja. En krig mod Burgundy. Hvad har de her alliancer? Hvem er de allieret med? Hesse, Palinat, Castile, glem det. Glem det. Lad os køre diplomatispillet her. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at det ved jeg jo godt. Fordi det var faktisk det, som var en del af spillet sidste gang. Det var faktisk, at jeg skulle prøve at se, om jeg kunne gøre dem til mine vasaller. Men det lykkedes jo så ikke. Nu skal vi se. Og Vrenje. Kan jeg ikke snart incorporate dem egentlig? Annex vassal. Det lad os gøre det i stedet for at improve med Argonien, så lige gå ind og begynde at annex Obrenje. Prøver vi kun én diplomat fri. Så vi kører lidt det diplomatiske spil lige nu. Det kunne være, som det kunne stadig være sjovt, og så kan det godt være det. Så kan det egentlig være, at det er recall. Nå. Det synes den alligevel var sjovt. Så gør vi bare sådan. Så lige en ekstra. Og med den her, den kommer op på 60, der den, så er det måske også meget godt lige at give den en. I stedet for med et øjeblik at skulle bruge to. Jo, incorporate for. Tak. Nu læste jeg engang de andre. Måske skulle jeg egentlig lige have læst de andre. Hvad med England? Kunne de tænke sig at... Der var også noget med en flåde, der skulle bygges op, og... Ja, der var mange forskellige ting. Hvad er det? Norway, Provence og Portugal. Kunne jeg kunne næppe blive gode venner med dem. De har mange lightships, kan jeg se her. Så nu går jeg tilbage her, og så lige kigger på deres navies lige lynhurtigt. England. Åh, hold op, mand. Hvor er de stærke. Men spørgsmålet er vel egentlig også bare, om jeg ikke kunne få Calais, Normandie og Labour. Simpelthen fordi jeg har claims på dem. Faktisk kerneprovinser. Så jeg kan bare, hvornår det skulle være, egentlig, erklære krig. Men med det er selvfølgelig, jeg har en truce med dem. Det er en, jeg faktisk ikke glemmer her. Igen, det er lang tid siden, at okay. Improving relations. Nå, det gør de. Det er alligevel mange, der gerne vil være gode venner med mig. Jeg skal også lige se, hvem er det? Brittany, Bourbonnais, Auvergne, Provence, Papal State. I know. Okay, hvor er de henne? Er de der? Hvad med dem og vassalization? Det gider de ikke, kan jeg se. Men jeg skal se. Er der overhovedet ikke nogen muligheder for det? Åh, det ser sådan set ikke sådan ud. France base tax compared to Hanochian. Og de er member of the empire. Det er den der member of the empire, den er lidt irriterende. Men sådan er det. Vi fik med den fred der med Burgundy, der kan jeg egentlig godt huske, der fik vi egentlig gjort lidt kål på noget af deres magt. Det var sådan set meget fint. Jord er jo magt på det her tidspunkt. Virkelig, virkelig. I historien, der er de store jordbesidder, det er dem, der har magt, fordi de kan fodre. Nå, er de i gang med det? Spændende. Hvor helvede, når det der. Så, nej, jeg sagde, undskyld. Ja, undskyld på. Hvad vil vi gerne? Hvad vil vi egentlig helst have? Vi vil helst have Calais, Normandiet, eller Labour. Sådan rent indtjeningsmæssigt. Der er Calais egentlig bedst. Og når først jeg har fået Foix her i 81, så tror jeg, vi tager os en krig mod England. Declare war. Det er jeg faktisk ikke i tvivl om.
at vi vil gøre. Og jeg er fuldstændig ligeglad med mange af dem her egentlig. Austria, det er egentlig Austria, jeg helst vil have ud. Så der er nogle underlige alliancer, som jeg har lavet på det her tidspunkt, som ikke giver 100% mening for mig mere. Vi kan bare, ja, lad os bare blive gode venner med Provence. Det går nok. Jeg vil godt have en rimelig diplomatisk tilgang til de forskellige ting her. Buildings, ja. Der er noget med noget tax modifier her. 61 er det højeste. Også noget med noget trade power egentlig. Hvor langt er jeg oppe i? Jeg kan sørme ikke lige huske her. Hvordan er det nu med? Måske skulle jeg lige have fat i en her. Jamen jeg tager ham her. National Tax Modifier grej. For det giver lidt flere penge samtidig med at vi får de her point. Så den største del af min tax kommer fra, eller mine penge kommer fra taxation, så det er jo en rigtig god idé. Godt den vej rundt. Lige nu tjener jeg hat og nøgler på trade. Så jeg lige går ind og kigger på min trade, så kunne det jo være faktisk i øvrigt være meget smart alt det her. At få gjort det med at få lavet markeder, for jeg så hen ad vejen kunne få trade depots også. Bare ikke lige huske, hvor langt vi skal hen, før vi kan lave trade depots. Level 8. Okay. Så lad os i første omgang koncentrere os om at buildings, og jeg vil gerne have armories. Jo hurtigt, altså jo bedre vi kan egentlig gøre Ildefragsområdet. Det kunne faktisk være fedt at have ligesom sådan en base, hvor jeg kan lave de fleste af mine mænd ud fra. Måske bare sådan fire provinser, og hvor det bare er billigere og hurtigere at lave dem. Så hvis vi nu siger, starte med Ildefraus, det var rigtig fint. Fordi når man går ind og kigger på de forskellige, så koster det, wow, 17 dukater. Det er helt sindssygt. Hvorfor skal de være så dyre? Men der er altså forskel i priser, altså ikke kun på mellem kavalerister og infanterister, men også på, hvad deres maintenance er. Ikke kun ja, hvad de koster at bygge, men også hvad det koster at vedligeholde dem. Så det skal vi lige kigge videre på. Vi har en masse point, administrative point, som jeg ikke aner, hvad vi skal bruge på nu. Det er selvfølgelig klart, at vi skal bruge den på at gå op i tid, men der er 13 år til, at det sådan passer ind i systemet. Så lad os lige prøve at se, hvor meget den falder nu. 13 koster 1359 lige nu. Og ja, det er jo faktisk ret meget, den falder. Der går selvfølgelig også et stykke tid, før vi rammer max. Og jeg går bare efter max, altså max point i administrativ. Okay. Is requesting you to come in their aid, blah blah blah. So this is a war that they have started. It's allied with Cologne. Fuck Provence. Det vil gøre, Mr. Prestige, og Prestige skal vi virkelig også have op at køre. Det kan jeg godt se, det er noget, som jeg har negligeret tidligere. Hvad har jeg så med Provence? Jeg har et royal marriage. Kan jeg i hvert fald stoppe med det der. Men jeg er ret sikker på, at så længe jeg ikke er Purple Controller, så koster det stabilitet at break Royal Marriage. Hvis jeg ser her. Ja. Det gider jeg ikke. Savoy? Nej tak. Det kan I godt lade være med. Det synes jeg ikke er en god idé. Nå. Jeg gider ikke i krig lige nu. Det kan jeg så godt sige. Få nu nogle af dem her ind. Det kan ikke gå for langsomt. Okay, så har vi råd til ny bygning. Lad det bare være i champagne. Jeg tror, vi starter med bare at have armories i de to. Så er det de to, der ligesom står for. The nation of Austria, your faithful ally, is requesting that you come to the aid and the blah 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 blah. Against Provence, Lorraine, Tuscany, England. Ja, jeg vil godt slås mod England. Ja tak. Vi skal bare lige have gjort noget ved det her. Sådan der, og så skal vi have flåden
i havn. Godt. Palinat er jeg. Er jeg på hold med dem, eller hvad? Det er jeg. Ja, accept. Det koster, så vidt jeg ved, ikke noget. Med nogen diplomatic relations. Nej. Men det var egentlig ikke meningen. Nu skal jeg igen se, hvem er jeg i krig med. Provence, England, Lorraine, Toscani. Og jeg tænker lidt på, at Lorraine er der. Og Toscani har vi hernede. Altså Toscani må Østrig klare. Jeg vil helst være på Østrigs side i den her krig. Det er da helt sikkert. Så det er egentlig bare England, vi skal ud og smadre her. Så lad os splitte den her op. Og tage Jean de Valois herover. Og så rykke Clemence de Saint-Esprit herover. Men det er selvfølgelig alt for store herre. Men det kan være, at vi... Der kan stå 40 der. Der står 33 der. Og... De mister 1% om måneden. Det er så... 400, det er så 800. Så vil jeg tabe lidt. Kunne være, at jeg skulle nøjes med halvdelen. Egentlig. Tror jeg nøjes med halvdelen. Og så er det lidt at være med det der. Og så gå til Picardy. Det er også noget brøv, det er ikke Jean de Valois, der skal gå til K. Det er den anden her. Og nu kommer der nogen. Nu sender de nogle tropper ind her, kan jeg godt mærke på det hele. Og det, så er det bare... skal vi se. Passer det ikke med 6-3 og 6-3? Jo. Lad os få dem til at gå hernede af. Nå, der stod så nogen. Det er, vil jeg lige se, Show Province. Hvad kan der stå? 26. Nå, det er fint. Ja, spare no expense. Jeg vil gerne have nogle military points, faktisk. Okay, de har ikke engang tænkt sig at... Det er fint nok. Main til dem. Og... Anjou til dem. ...16.000 her. Ja. Det gør vi så sådan. Min flåde er jo ikke... er jo ikke stærk nok til det her. Men jeg skal egentlig øve også lige at se, hvem kan jeg lave separat fred med her. Det er faktisk kun Provence. Leader may negotiate for us. Leader may give or take provinces for us in a peace deal. Ja, så længe de giver noget væk, så er jeg tilfreds, men det kommer de næppe heller til, for nu sætter jeg mig på de her ting. Hvis jeg nu sætter mig på meget af Provences ting, så kan jeg jo sige, at det jeg gerne vil have i den peace deal, det er jo Calais, for eksempel. Så siger vi lige Detach Siege, og så... Så dør de i øvrigt lige. Ja, ja. Det er ikke noget problem. Det gør I bare. Så det passer jer i øvrigt. Frankrig her, og vi har... Okay, så står de så tilbage helt udækket. Går også nok. Det var ikke det, jeg havde håbet på. Det er sådan set fint nok. At få bad reputation nu, det ødelægger jo min mulighed for at annektere derovre. Så det er jo skidt nok. Jeg går ikke bare ned og fylder op dernede, det er jo ganske fint. Må vi se. Det er jo sværere at indtage de her provinser nu, fordi de kan bare sejle ud af en, men altså...
Sådan er det. Jeg har den her. Her, den skal. Skal måske ind i det op, og så spiller jeg alle deres infanterister på det. Jeg tror, det bliver tak for i dag. Og tak fordi I kiggede med. Kig med næste gang, hvor der kommer et nyt afsnit. Hej!